Her for tiden har man snakket meget om visioner. Byrådet er nemlig kommet med nogle visioner, som afløser dem, man lagde ud i 2008. Der har blandt andet været et borgermøde på Grimmerhus, hvor folk kunne komme med indspark til 6 områder, som man havde specielt i fokus. Et af dem var ungdom og skole, så vi havde inviteret 2 byrådsmedlemmer og formanden for ungdomsrådet til en snak om, hvad visioner man har for ungdommen her i Middelfart Kommune. Vi har inviteret 3 folk, som er inde. 2 byrådsmedlemmer og en nyudvalgt formand for ungdomsrådet her i Middelfart. Vi skal snakke om visioner, ungdom og skole. Lundsrud, I havde sådan et workshop møde nede på Clay, og det var om visionerne, det hed Broerne forbinder alt, eller hvordan var det? Broerne begynder her. Broerne begynder her. Kan du fortælle lidt om, fik I noget godt ud af det der workshops, I havde dernede? Ja, det synes jeg i høj grad, vi gjorde. Altså, byrådet har jo besluttet en overordnet strategi og vision for Middelfart Kommune om, at broerne begynder her. Fordi det gør de jo, både den nye og den gamle bro, men jo også i bogstavelig eller billedlig forstand, forstået på den måde, at broerne til den store, hvide verden begynder jo lige her, hvor vi bor. Og vi havde et visionsmøde, hvor vi inviterede borgerne ind til at drøfte, hvordan kan vi skabe kød på sådan en overordnet overskrift. Hvordan kan vi skabe konkrete handlinger bagved, der giver mening? Og der har byrådet udnævnt en række signaturindsatser. Forstå på den måde, det er noget, der skal sådan nogle gode eksempler på, hvordan kan man arbejde med, at brugerne begynder her. Og en af de signaturindsatser handler om fælles unge, fælles ansvar. Altså brugen, kan man sige, til voksenlivet. For de unge mennesker, der går i skole og skal i gang med uddannelse og ude på arbejdsmarkedet osv. Så en af de vigtige broer, det er jo broen til fremtiden, broen omkring uddannelse. Og der var rigtig mange mennesker, der var, jeg tror, der var 140 mennesker involveret i forskellige workshops på Clay. Og en af workshopsene handlede så om ungdomsuddannelse. Vi har rimelig godt afsæt her, fordi at omkring 95% af de unge mennesker rent faktisk allerede i dag kommer i gang med en ungdomsuddannelse. Det er rigtig godt. Men det gør jo bare, at vi har et ekstra godt afsæt for at få de sidste med. Fordi det er jo sådan her i vores tider, at jamen, hvis man ikke har en uddannelse, så begrænses ens livsmuligheder simpelthen. Altså det er svært at få job. Man kan ikke selv vælge i lige så høj grad, hvorfor et job man gerne vil have. Hvad for en livssituation man kommer i, hvad for en kompetencer osv. Så det at have en uddannelse er altså alfa og omega. Den tid er slut, hvor det var, at man kunne gå ned på havnen og lave sig fisk eller et eller andet, uden en uddannelse. Altså alting kræver en uddannelse. Og derfor er det så vigtigt, at alle får en uddannelse, fordi det er jo ikke kun en beslutning, de unge træffer her nu omkring ikke at få en uddannelse. Det er faktisk også noget, der har indflydelse på hele deres liv. Så derfor har vi sagt, at en af de ting, vi vil være kendetegnende ved i vores vision som kommune, det er, at alle unge skal have livsmuligheder, og det får de, hvis de får en ungdomsuddannelse. Nu har der jo været budgetmøder, Brigitte, og der snakker I igen meget om visioner. Hvad gør man konkret? Altså, ligger der nogle nye planer for, hvordan man får unge i uddannelse? De visioner, I har inden for området, hvordan udmønter det sig? Jamen, en af de signaturindsatser, som Johansen omtalte, det er den, der hedder Fælles Unge, Fælles Ansvar. Og i den er der nogle visioner for, hvordan for eksempel, at vi får inddraget unge i, hvad der skal ske med vores kommune, men også i, hvordan vi får tilpasset vores transportmuligheder, og hvordan vi får de bedste skoler, og hvordan vi motiverer dem til at synes, at man skal have den her ungdomsuddannelse, som vi rigtig gerne vil have, at de får. Meget visionen handler så også om, hvad gør man med de unge, som har brug for en lille smule støtte, har brug for noget hjælp fra kommunen, og hvad er kommunens indsats? Hvad er det, der arbejder bag ved linjerne, så at sige, for at så mange som muligt skal lykkes? Det er noget af det, som visionen den handler om. Så der er konkrete planer for området? Ja, det er noget af det, vi lægger rigtig meget vægt på. Det skal ikke kun være ord, det skal altså være noget konkret, og der skal være handling bag. Og derfor er det også rigtig godt, at når vi holder sådan nogle store workshops, som vi så har kaldt det, at der også møder nogen frem, og også at der er nogle unge, der involverer sig i, jamen det er deres hverdag, det er deres liv, der handler om, vi vil bare det bedste, og hvordan skaber vi så konkret handling? Nu vil vi snakke med dig, Jeppe. Du er jo blevet formand her for nylig. Det er jeg nemlig, ja. Har du haft kontakt med kommunen og hørt noget om visioner? Eller hvordan får, hvad er ungdomsrådet i det hele taget for en størrelse? Altså, ungdomsrådet, det er et råd nedsat af Middelfart Kommune i 2008-2007, så vidt jeg husker.
Og helt konkret så står der i vores vedtægt, at vi har tre formål. Vi skal fungere som talerør mellem de unge og kommunen. Og derudover så skal vi fremme og være aktivitetsskabende i Middelfart Kommune. Og tilbage til et spørgsmål, om du spørger, om vi har været i kontakt med kommunen. Ja, det har vi faktisk. Vi har blandt andet selv afholdt en ungevisionsdag hernede på Kulturøen, ja. Hvor vi fik støtte fra kommunen og støtte fra Middelfart Ungdomsskole. Og lidt ala den dag, I har haft ude på Klage, hvor der har været en masse og brainstorme gode idéer for unge i Middelfart Kommune, så har vi haft en dag hernede, hvor unge fra ungdomsuddannelserne har været og bidraget med deres idéer til hvordan vi kan fremme ungdomslivet her i Middelfart Kommune. Og nogle af de idéer, der kom frem, det er noget af det, vi arbejder videre på i Ungdomsrådet, og vi har direkte kontakt til Middelfart Kommune. Vi er blandt andet vi sender høringssvar hvert år til budget, og bliver meget ofte hørt af Middelfart Kommune i deres budgetforlig, og det er vi super glade for. Det vil sige, at det, I arbejder med hernede, det giver I videre til kommunen, når det har været igennem jeres råd? Ja, altså der er jo mange af de ting, som det er med alle ting i politik, så kræver det nogle ressourcer. Og derfor så er vi selvfølgelig nødt til at have nogen, der ligesom kan hjælpe os med at finansiere alle vores projekter og alle vores gode idéer. Og det er kommunen meget ofte gode til at være behjælpelige med. I 2012 der blev der blandt andet bevilget jeg kan ikke lige huske det konkrete tal, men en god sum penge til, at vi kunne uddanne 9. klasse om demokrati, lokaldemokrati og landsdemokrati i Middelfart Kommune. Og det er så sidenhen gået hen og blevet en obligatorisk dag for alle 9. klasse, hvor vi i Ungdomsrådet tager ud og uddanner alle 9. klasser i Middelfart Kommune om, ja, lige netop om demokrati og hvordan man opnår indflydelse i lokalsamfundet og på landsplan. Så I laver projekter for alle unge en gang imellem? Ja, altså vi søger i hvert fald at opfylde en bred målgruppe, altså, men selve ungdomsrådet, for at være medlem af ungdomsrådet, så skal man have afsluttet 9. klasse eller være fyldt 16 år. Så det begrænser ligesom, hvor langt ned vi kan gå. Vi er ikke nede omkring midten af folkeskolen. Vi er primært baseret omkring ungdomsuddannelsesårene og så ned til 9. klasse. Det må også være noget, I som politikere kan bruge nogle nye indspark for nogen, som er midt i uddannelse. Ja, bestemt. Og vi holder jo sådan set også i forbindelse med budgetforhandlingerne, holder vi hvert år sådan en høring, hvor ungdomsrådet er med inde og give indspark til, hvordan er deres perspektiv på, hvad er det for en behov, der er osv. Og en af de ting, der kom frem i år, var jo sådan set, at der er nogle udfordringer på transportsiden. Nu ligger en del af ungdomsuddannelserne ligger jo på Fredericia-siden, og der kan være nogle udfordringer transportmæssigt i det. Så det er da også noget af det konkrete, man kan tage fat på. Og jeg tænker, at Ungdomsrådet jo også har en rolle at spille, når det handler om, hvad er det, og kan rådgive os også i forhold til, hvordan kan man få flere unge til at tage en ungdomsuddannelse. Vi er ret godt med, det der vi hænger lidt, kan man sige, det er, at der er for få, der går i gang med en faglært uddannelse, en uddannelse som håndværker eller som tekniker. Og faktisk så nogle landstal på det her den anden dag. Hvert år er der omkring 17.000 unge i Danmark, der sådan set vælger forkert, han har sagt, og først i anden omgang får valgt en faglært uddannelse, efter de har taget den første ungdomsuddannelse. Det er jo rigtig mange mennesker, det er også rigtig mange mennesker her i Middelfart Kommune. Og hvordan kan vi forhindre noget af det? Hvordan får vi skabt noget mere prestige og noget mere opmærksomhed om nogle af de faglige uddannelser? Fordi der er brug for håndværkere, der er brug for kokke, der er brug for teknikere. Mange af vores virksomheder i her område er jo fiberline, eller det er folk, der laver lydpotter, eller det er, altså der er masser af industrivirksomheder her, hvor der er brug for højt kvalificerede teknikere. Man kan tage en tur på ITW og se, hvordan de arbejder med noget konkret, noget som sømmer og skruer, men hvor der er behov for folk, der kan programmere alle de robotter, de har stående og gå rundt og passe det osv. Det er nogle højt specialiserede uddannelser, men nogle uddannelser, som man tager via
typisk nogle teknikeruddannelser. Og der er altså virkelig behov for at også unge interesserer sig, kan man sige, for nogle af de faglige fag. Men hele kunsten er jo at få dem til at interessere sig for at få en uddannelse i det hele taget. Vi ligger jo rimelig pænt i forvejen, vi skulle gerne lige lidt højere op i statistikkerne. Og der tænker jeg, at noget af det handler om, det er, at jamen, kan vi skabe den transport, der skal til? Kan vi skabe noget sammenhængskraft i kommunen? Og kan vi også få måske noget boligmasse med, så dem, der ikke har lyst til at flytte, de også rent faktisk har mulighed for at blive boende i byen, få nogle ungdomsboliger af god kvalitet, men også som er til at betale. Kan vi lave et unge miljø, hvor man har lyst til at blive, hvor der sker noget aktivitet, hvor der er nogle unge, der formidler til unge, og bliver ved med at lave et miljø, så det er sjovt at være i byen, selvom man er kommet op og er færdig med folkeskolen. Kan vi det, så tror jeg, vi kommer rigtig langt. Og det er også noget af det, visionerne handler om. Sådan noget som faguddannelse, det foregår mange gange i Fredericia, men man kan jo sagtens bo i Middelfart, der er trods alt ikke langt derovre. Ja, handler det om transport, ja. Men der er det klart, at transport er en vigtig faktor. Mm. Og jeg har prøvet, det var så godt nok den anden vej, det er ikke frygtelig mange busser og sådan noget. Der kan man godt se, at byen ikke står nok til, at vi kan have noget ordentligt kollektiv trafik, men man kan vel godt lave noget for skolerne. Ja, og jeg tror, det også handler om kultur, altså hvordan får vi skabt respekt for håndværk i vores folkeskoler, og får gjort det konkret og nærværende for rigtig mange. Og så er jeg helt enig i, at jeg tror også, det handler om, hvordan sikrer man, at der er noget miljø omkring tingene. Altså det gælder både det almene ungdomsmiljø, men det gælder jo sådan set også, at der er et miljø, også omkring de faglige uddannelser. Der er et godt miljø omkring gymnasiet, hvor det jo er sjovt og spændende at sidde og være med. Men hvis man er lidt splittet og lidt over i Fredericia, altså, der er ikke det samme miljø omkring de faglige uddannelser. Det tror jeg også betyder noget. Så kan man arbejde med det, kan man lave samarbejde med, at man kan tage nogle af fagene her og ude på gymnasiet, hvad ved jeg. Altså man prøver at udvikle lidt på det. Det tror jeg, der kan medvirke til at skabe med interesse. Jeppe, hvad mener du for eksempel gymnasiet? Det er klart, der går man i en fælles flok et sted, så den sociale del fungerer vel ret godt i gymnasiet. Ja, det gør den helt bestemt. Det tror jeg generelt for alle gymnasier i landet, men jeg ved i hvert fald Middelfart Gymnasium. Altså der er der virkelig sådan en social sammenhængskraft, som man fornemmer hele vejen igennem. Både når du er i skole og til fester selvfølgelig også, og alt det der ude omkring. Angående erhvervsskolerne, så kan jeg sige, at jeg kender ikke så meget til hvordan det fungerer derovre med social miljø og alle de ting der. Men jeg tænker, det er der, at mange af erhvervsskolerne har nogle udfordringer, fordi der er sådan et eller andet noget ry eller et eller andet, der gør, at mange fravælger erhvervsskolerne. Altså, det er ikke samme på et eller andet niveau som gymnasie eller andre tilsvarende ungdomsuddannelser. Det gør det vel også svært for de unge, fordi hvis de kører til Fredericia, når timerne er slut, så kører man til Middelfart igen, og så er man jo lidt alene. Der er ikke et sted, hvor man kan sige, at man kan mødes til et. Men det er jo så det, vi måske gerne vil skabe. Ja. Altså lave nogle unge miljøer, der er uafhængige af, om man går på gymnasiet, eller hvor man nu går. Det tror jeg, at er noget af det, vi måske mangler. Der er et rigtig godt miljø omkring Walker, men så skal du måske have en musisk interesse, eller at du skal være der i forvejen i gymnasiet og blive taget med. Der er et arbejde at gøre, for at vi får den type miljø. Ja. Og jeg vil også sige, at det var faktisk det indsparkende fra Ungdomsrådet her tidligere på året, det var, at jamen, vi har et helt konkret praktisk problem, nemlig at når man kører buskort, så gælder buskortet på Fyn, eller også gælder det i Jylland. Altså det der med, at man kan til fritidsaktiviteter og til ungemiljø og så videre, gå på kryds og tværs, og med dem man går, altså der er nogle udfordringer der. Og det vil vi da gøre, det er, at vi retter henvendelse både til Sydtrafik og til Fynbus for at spørge, jamen, kunne man ikke lave en lidt mere fleksibel ordning her omkring Lillebælt, således at man kan rejse mere på kryds og tværs. Så man kunne smutte over til Fredericia, hvis der var et arrangement, man godt præcis kunne med til. Og omvendt, at man kan blive en del af ungemiljøet i Middelfart, selvom man går på en faglig uddannelse i Fredericia. Altså at prøve at skabe, altså det, nogle gange er det nogle meget enkle små barrierer, der skal brydes ned, for at det kan lade sig gøre i praksis. Så lad os da bare starte der. Men det er jo også der, hvor det er rigtig godt, at vi kan få de her dialoger mellem Ungdomsrådet, men også mellem politikerne, og så må vi tage fat i dem, hvor der kan være nogle barriere. Det er lige præcis her, hvor visionen skaber den dialog, der skal til, for at både de store og de små ting, de kan løse.
Ja, man kan jo sige, at hvis det ikke skal være, brugerne slutter her, men brugerne begynder her, ja, så skal der være muligheder og ikke afgrænsninger. En ting, som helt sikkert vil koste nogle ressourcer, det er bare, hvis man skulle have et eller andet ungdomssted i byen ud over Borger. Det er meget musisk interesserede unge, der kommer, ikke? Det kan du måske sige. Ja, hvis jeg lige måtte byde ind med det, så det, det her vi er meget opmærksom på i ungdomsrådet, og også blandt ungdom generelt, at Walker har i mange år været centreret omkring musikken. Mm. Og det er sådan noget af det, vi er ved at arbejde med nu, og finde ud af, hvordan kan vi nå en lidt bredere målgruppe, og prøve at skabe nogle tilbud, der dækker længere end bare ud omkring gymnasiet. Og så prøve igen at være meget åbne for, hvordan får vi handelsskoleelever til at komme på Walker, hvordan får vi teknisk skoleelever og erhvervsskoleelever også videre til at komme på Walker, så vi ligesom kan få åbnet lidt op for det der lidt musiske, tillukkede sted, som Walker i mange år har været. Så I er godt selv klar over? Ja, vi er helt klar. Ikke over, at der er et problem, men der er en udfordring i hvert fald, som vi har i forbindelse med Walker. Det tror jeg er en klog tilgang til det, fordi det er jo også en styrke, kan man sige, at have et brand og at være noget, ikke også? Og det musiske, det musik er jo også noget, der samler og noget, man kan fælles om. Man kan jo sagtens så, men en af de ting, vi drøfter, det er jo det der med at sige, at der er Walker for dem, der går på ungdomsuddannelserne, men hvordan kan man måske skabe et unge miljø for dem, der går i overbygningsklasserne på folkeskolerne? Det er jo lidt andet, der skal til. Det er klart, at det ikke er Walker, men det er noget andet, der skal til i den gruppe. Og det har vi været ude og spørge faktisk elever i 7. og 9. klasse, hvad de tænker. Og hvad de, altså de siger, jamen, kan vi ikke have et eller andet sted, hvor vi kan hænge ud sammen? Så det er vi ved at arbejde lidt med, kan vi finde ud af det på en eller anden måde? Vi har ikke fundet de helt konkrete løsninger på det nu, men det arbejder vi på i øjeblikket. Det er til din lidt yngre afdeling, ikke? Ja. Men de har jo selvfølgelig nogle andre ønsker. Ja, fordi også hvis man skulle tage tilbage til det der med at tage en ungdomsuddannelse, så der er jo to ting, der skal være opfyldt for, at man tager en ungdomsuddannelse. Det ene, det er, at man skal have kompetencerne til det. Men det andet er altså, at man skal have motivationen til det. Og det der med at være i nogle sociale sammenhænge og kan se ens venner tage afsted, det betyder noget for rigtig mange mennesker. Så hvis vi kan også skabe nogle stærke sociale fællesskaber hos de der lidt yngre unge, som de kan bygge videre på, så tror jeg, det er rigtig fornuftigt. En sociale netværk i den alder, det har måske også lidt indflydelse på, hvad uddannelse man vælger af. Bestemt. Men jeg ved ikke, om der er nogen, der vil tilføje noget, ellers så vil jeg bare sige tak, fordi jeg havde snakket lidt med. Ja, men det er jo rigtig fint at kunne mærke energien og aktiviteterne i ungdomsrådet. Det er godt at høre. Du kontakter os bare. Jamen, det var, vi er rigtig glade for at få sådan nogle muligheder her, og få lov at udtale os i mere end bare vores egen lille fora. Det kan være, at vi ses næste gang, jeg kommer med en eller anden sjov idé. Jamen, det vil vi da glæde os til, så. Okay. Men tak, fordi I ville komme. Ja, selv tak.